Vi har lavet en undersøgelse i et projekt i Sammenslag om rusmidler og alkohol. Og det viser, at 63% af alle unge danskere på en alder under 16 år begynder at drikke det. Hvilket er væsentligt rimelig højt, fordi Sundhedsstyrelsen anbefaler, at man først begynder at drikke, når man er 16 år. De unge de drikker sådan cirka 1-2 gange om ugen. Og når de går til det på sådan en weekend, så drikker de mellem 8 og 24 genstande, hvilket er rigtig højt, fordi igen Sundhedsstyrelsen anbefaler maks 5 genstande på en aften. Så det vil sige, at det er rigtig dårligt for vores unge og sådan noget. Og så hvis vi går længere herover, så finder vi ud af noget med hash og stoffer. Og så når vi kigger lidt på stoffer, det er sådan noget som hash og alt det, så 33% af de unge har prøvet hash. Og de prøvede det første gang, da de var mellem 11 og 20 år. Hvorimod så er der en anden undersøgelse, der viser, at 8% af de unge, som har prøvet hash og sådan noget, har også prøvet andre stoffer. Og det rusmiddel, de har prøvet, som de fleste har prøvet, det var amfetamin. Og så de unge, de mener, at effekten af at anvende rusmidlerne er, at det giver mindre hæmninger. Og de prøvede det første gang hos en ven. Og de prøver det af egen lyst. Så det vil sige, at de unge, de prøver en hel del forskelligt. Amfetamin, kokain, og LSD, og ecstasy og speed. Og det er sådan, det vores undersøgelse den virkede.